Hej igen. Kalenderen siger nu februar, og fiskeriet og vejret har ændret sig drastisk, siden jeg lavede den sidste video. Vi har fået nattefrost og haft det i en uges tid, og det ser det også ud til, at vi har den næste uges tid. I starten af januar havde vi vandtemperatur på 4-5 grader på den åbne kyst. De er faldet drastisk. Vi er nede på 2,5 grader cirka, og det påvirker naturligvis fiskeriet også. Man kan godt fange fisk ude på den åbne kyst. Der skal bare ledes efter dem. Også dage, hvor solen skinner, der er chancerne bedre. Der, hvor du skal lægge rigtig meget energi, når vi har det her vejromslag, det er at begynde at fiske i fjorde og vige, hvor havørnen elsker at trække ind i det her lidt mere ferske vand. Udnyt de dage, hvor solen skinner, det kan være ganske få timer, og så komme ud og fisk. Det er det, det drejer sig om. Jeg er ude på den åbne kyst i dag stadigvæk. Jeg har stadigvæk en forhåbning om at kunne fange en rigtig flot blankfisk. Og dem er der flere af herude, men der skal ledes efter dem. Men vi ses. Knæk og bræk.